Hej, mit navn det er Emil, og til daglig der hjælper jeg virksomheder med at implementere og optimere HubSpot. I den her video der vil jeg vise dig, hvordan at du tilpasser Create Deal-formularen, som du ser her. Så alle de her forskellige felter her, jamen dem kan man fjerne og tilpasse, som man ønsker det. Og det kan man gøre på to måder, eller der er to måder at komme derhen på. Du kan enten trykke på Edit this form, når du er inde på Create Deal-formularen. Du kan også gøre det via indstillinger her. Så går du ned på Deals under Objects, så vælger du Customize the Create Deal Form, og så kommer du ind på siden her, hvor du kan tilføje og redigere i felterne. Du har 4 forskellige muligheder herude. Du kan tilføje properties, altså felter, helt almindelige felter. Du kan også tilføje noget logik på felterne, så det vil sige, at hvis du har et felt, som du gerne vil gøre betinget af et andet felt, så kan du gøre det. Og i vores tilfælde, jamen der kan det for eksempel være, at vi gerne vil have, at når HubSpot plans den er sales og professional, så vil vi gerne vide, hvor mange seats det drejer sig om, så den skal vise number of sales seats, og det vil vi gerne gøre obligatorisk. Vi trykker Apply Logic. Så skal vi lige huske at tilføje den som en felt her, HubSpot plans. Og så kan I se, at den ligger hernede, og der er noget logik på det. Vi kan også tilføje associationer. Lige nu der er det kun companies, der er på. Der vil vi også gerne have, at det skal være contacts. Og vi kan gøre dem obligatoriske, så vi vil altid både have contacts og companies på. Og det sidste vi kan, det er, at vi kan tilføje standard værdi på dealnavnet. Så I kan se, at det har vi allerede gjort her, at vi har sat country region ind og company name ind, så den automatisk trækker de to ind. Så står der også deal name, det vil vi gerne fjerne. Så den kun som standard tilføjer de her to, og så vil vi selv skrive navnet på dealen ind. Og det er sådan set bare det, så trykker vi save. Trykker save igen. Går tilbage. Og hvis vi går ind på en deal, trykker Create Deals, eller Create Deal, så kan vi se, at her på Deal Name, og HubSpot Plans, som vi valgte, den er kommet ind der, og hvis vi vælger Sales og Professional, så kommer der et Dependent Property op her, der hedder Number of Sales Seats, og det samme hernede, vi kan se, at Company og Contact Association er gjort obligatoriske. Så det er altså sådan, at du tilpasser en deal-formular. Det fungerer på samme måde, om det er en kontakt til en virksomhed, eller en ticket, eller hvis du har et custom object også.